Det her, det bliver nok det mest ambitiøse, jeg nogensinde har lavet på min YouTube-kanal. Det er simpelthen, som I kan se på titlen, et Omi TV Draft. For at forklare det kort, jeg går på Omi TV. Jeg siger til folk, at de skal vælge en spiller mellem 1 og 5, eller et tal mellem 1 og 5. Og det er selvfølgelig den spiller, jeg skal vælge til mit draft. Yes. Så ja, lad os egentlig bare hoppe straight ind i det, vil jeg have sagt. Men jeg skal først lige hurtigt give et skud til det her lækre headset her. Et Epos Sennheiser GSP370 hedder det altså. Og det var egentlig et, jeg fik tilsendt sponsoreret selvfølgelig. Hvor jeg først var sådan lidt, okay, det er ikke fordi jeg normalt laver sponsoreret content. Men jeg tænkte, at det lød sgu lækkert, når jeg kunne godt bruge et nyt headset. Så jeg ville bare lige holde review det. I værste tilfælde, så kunne jeg lave en giveaway på det. Lad os bare sige, efter jeg har brugt det i en måneds tid nu, så er jeg simpelthen blevet så fucking glad for det, at jeg har valgt helt selv at beholde det. Fordi, holy fuck, det er godt, det er trådløst. Okay mikrofon, jeg er ikke så begejstret for mikrofonen faktisk, men jeg har selvfølgelig heldigvis min egen her. Mikrofonen er okay. Det er ikke så meget der. Og ikke nok med det, den har op til 100 timers batteri-levetid. Det er ikke engang noget, jeg er blevet fortalt, jeg skal sige det her. Det er noget, jeg selv synes bare er helt vildt vanvittigt at tænke på. Jeg har haft det en måned, som sagt. Brugt det en måned. Jeg har opladt det her 2 gange. Det forklarer bare lidt om, hvor vanvittigt godt batteriet er. Så ja, altså honestly, igen, det er ikke fordi, det skal sidde og handle om det, og det er ikke engang, jeg har ikke engang fået penge for at sige det her, jeg har bare fået tilsendt headsetet, og jeg vil egentlig bare give et skud, hvis der er nogen af jer, der sidder derude og virkelig tænker, jeg kunne godt bruge et nyt headset. Det her kan anbefales. Det er faktisk virkelig, virkelig godt. Det mener jeg. Og normalt, når man skal lave sponsoreret content, sådan lidt, åh, oh, hey, se, hvor godt det her er, haha. Men jeg mener det faktisk, det er okay. Så ja, yeah. Anyways, nok snak, sorry for at spille jeres tid. Lad os bare hoppe ind i videoen. Vi kører altså med draft her, og reglerne er meget simple. Jeg spørger dem inde på OMTV, om vi skal vælge, de skal vælge et tal mellem 1 og 5. Og det er selvfølgelig klart, at så det de siger, det bliver så tallet på den spiller, jeg vælger. Ja, det giver sig selv. Jeg har set det før, både med terning og det hele. Jeg tænkte, OMTV, altså det er det shit. Det er det nye. Vi prøver det sgu. Vi hopper ind i draft her. Vi gør det selvfølgelig også med formationen til at starte med. Så vi er inde på OMTV her, og lad os... Adblock, det er... ja, det er selvfølgelig ikke noget, jeg bruger. Anyways, fuck it, vi hopper ud i det her. I skal lige være klar på, at den skærm, hvor jeg har Omi TV på, det er herovre, og det er derfor, jeg bliver med at sidde og kigge herover, når det er jeg. Ja, sidder og snakker med folk, så nu ved I det. Så yes, lad os gøre det. Hallo, hej. Hej. Hej, hvad hedder det? Jeg skal bruge jeres hjælp til noget. Ja. Okay, så basically, den samtale, jeg havde med de her to piger her, den var sindssygt akavet, så vi hopper altså bare lidt og elegant videre. Vi kan lige hurtigt se, det de valgte, det var altså en 3-5-2 formation, og så var det rekostet på offensive midt. Og hey, hvad så? Mate, er du streamer? Hvis du streamer, ikke også, eller YouTuber, eller sidder og filmer, ikke også, så vil jeg lige hurtigt give dig noget content. Okay. Oh shit, what the f... Yo, dude. Wow, okay. Fair play, fair play. Hvor går det med længere ind? Hvad hvis du kommer til at sådan hakke dig selv? Så begynder jeg at hoste blod op, og så dør jeg nok. Men så to be fair, det er faktisk også godt content. Jeg har forresten en opgave til dig. Det er lidt det, jeg sidder og er her for. Jeg skal have dig til at vælge et tal mellem 1 og 5. Ja. Så du siger bare et. 2,5. Tag bare 2. 2? Okay, det kan vel lige være, hvad du har sagt, fordi det hele var faktisk lidt, lidt trash. Men ja, jeg siger tak for godt content. Hey. Jeg tror, det var Rasmus Brohave. What the fuck are you talking about? Jeg skal bruge jer selv til noget hurtigt. I skal hver især vælge et tal mellem 1 og 5. 3. 3? 2. 3 og 2. Okay. Det var faktisk... Det var okay godt valgt. Det, jeg ved ikke, det kunne nok ikke have været meget bedre, så jeg siger tak for hjælpen. Hvis jeg skriver min Insta, følger du den så? Nej. Jo, vent lige, jeg vil gerne have den. Nej, skriv din Insta, bare skriv den. Så. Okay, I skal alle sammen, der ser det her, I skal gå ind på Instagram, og så skal I anmelde den der profil. Tak for det. Nå, tak for jer selv. Hej. Oh, hey. Kender I Opinji? Yeah. Kender I ikke Opinji? Fuck noget lort musik. Hej. Yo, hey, kan jeg få jeres hjælp til noget? Til hvad? I skal hver især sige et tal mellem 1 og 5. 3. 4. 3 og 4, wow. Okay, 3 og 4. Jeg tror faktisk, det er meget godt.
Det var faktisk sådan okay. Det var okay sagt. Nice, Krause. Virkelig, virkelig flot klaret. De siger meget klart og tydeligt 4. Jeg siger selv meget klart og tydeligt 4. Alligevel så kommer jeg til at vælge nummer 3, i stedet for at vælge legenden Ismail Azar, der lige har lavet en klasse præstation mod Liverpool. Well played. Nice. Nice, Krause. Godt lavet. Du er simpelthen... Krause, du er så genial. Du simpelthen... Ja. Mm. Hey, hvad sker der? Kender I en, der hedder Opinji på YouTube? Ja, det er dig. Det er ikke mig, der er Opinji, desværre. Hey, hvad sker der? Det er sket, at din stemme er så dyb. Okay, ikke nok med, at vi er kun 5 sekunder inde i samtalen med ham her, allerede finder ud af, hvor stor en fucking klovn han er, så mumler han seriøst og så meget, at det er umuligt at forstå, hvad han siger. Så jeg har simpelthen sat undertekster på ved ham her, ellers så vil I sidde de næste 30 sekunder bare og tænke, hvad fuck er det, ham her siger, ligesom jeg gjorde, da jeg snakkede med ham. Er min ikke det? Nej, den stemmer ikke så dyb. Min stemme er dybere end din stemme, der er på 12 år. Okay. Ikke noget ondt, jeg er bare sådan lidt, nu er noget med drenge også. Nogle drenge lyder som pige, du lyder ikke som pige også. Nu har jeg mødt, hvor drenge var sammen med pige også, hvor pige stemme var dybere end drenge stemme. Okay, ja. Det var dagens sport, men fair play. Oh, hey. Hej. Hey, hvad så er man? Kender du Pinji? Han har en YouTube-kanal, prøv at gå ind på YouTube. Hvor gammel tror du, han er? 55. LOL! Men hey, jeg skal lige bruge din hjælp til noget. Ja. Vælg et tal mellem 1 og 5. 3. Jo, fair fucking play, dude. Det var genialt, det der. Du hjælper bare lige med at få en god spiller, så tak for det. Okay, så lidt. Tak for det. Vi ses, man. Ha' det godt. Ja. Jo, hvad så? Oh shit, er du på toilet? Første møde, du har allerede med på toilettet, det er fair, fair nej. Jeg skal pisse. Jeg kan godt lide, hvad det er, du har vej her. Okay. Hey, hvad så? Hvad så? What up, man? What up, man? Hvad sker der, Joe? Call me daddy. Hvorfor må vi ikke se dig? Det ved jeg faktisk ikke, fordi jeg kan ikke lige vise mig selv. Hallo, jeg har et spørgsmål. Okay, kom. Hvad er et liv? Et liv? Ja. Yeah. Det kan jeg svare på, hvis du viser dig selv. Hallo, jeg gider ikke vise mig selv, bro. Hallo, kender du en, der hedder Weekend? Det kan jeg svare på, hvis du viser dig selv. Jeg gider ikke vise mig selv! Okay. Hey, jo, hvad så? Det er meget. Hvad sker der, bro? Ikke det store. Hvad er vi fresh? Er den på i dag, eller hvad? Ja. Fair play, man. Hvor gammel er du? 22. 22? Jo, vi er samme alder næsten. Jeg bliver 22 lige om lidt. Okay. Fair play, brofist. Come on, brofist. Okay. Hey, yeah. Joey, jeg skal lige bruge din hjælp til noget hurtigt. Okay. Du skal vælge et tal mellem 1 og 5. Så tager jeg bare 4. 4? Ja. Okay, det var faktisk, ja. Det kan vi godt få til at fungere. Fair play. Det var faktisk nok det bedste valg. Nå. Så tak for hjælpen, man. Ha' en god lørdag. Ja, hey. Åh. Jo, hey. Hey. Jo, ikke for noget, vel? Jeg tænkte bare på, om der var nogen, der kunne svare mig på, hvorfor fuck ham her, han ligger uden tøj på i sengen foran skærmen inde på Omi TV. Like, what the actual fuck is going on? Er vi friske i dag? Nej. Må jeg se, han lyder som en pige. Du er nu meget lækker. Okay, tak. Altså, jeg kan ikke se dig, så jeg ved ikke, jeg kan ikke... Altså, den eneste, jeg kan se, det er dig, der har den lige nu. Altså, jeg kan sige lige imod til det i hvert fald. Har du tøj på, eller har du ikke tøj på? Han har ikke tøj på. Jo, jeg har underbukser på, så det... Okay. Han er bøsse, bare rolig. What the fuck is going on? Det er bare sådan lidt, du ved... Det er lidt intimiderende, som man kommer ind, og så ligger der bare en sådan topløs. Også bare sådan, altså det er bare sådan nogle af de, altså jeg har set små børnhandlinger, og det er sådan lidt, altså jeg vil ikke catch a case. Hey, jeg skal faktisk prøve at sætte noget. I skal hver især sige et tal mellem 1 og 5. 3. 5. Okay, 3, det var faktisk virkelig vildt valgt. Okay, og du siger 5? Ja. 5, og det var, okay, det var knap så godt. Venner, nu er det fucking showtime. Hey, let's get up, Joe. Har du dressen? Du er flot. Du er flot. Jeg kan ikke sige noget. Hvad sker der, tøser? Hvis du bryder om det, Tjø. Ja, så er det klart. Kan I komme, Tjø? Fuck, man. Jeg får... Øj, I ser godt ud. Er du dansk? Ja, sæt op mig, man. Jeg kommer efter dig. Er du dansk? Ja, det er jeg faktisk. Oh, hey. Ja, så fuck. Ja, det fik jeg sgu ikke særlig meget ud af. Jeg havde en lidt fornemmelse om, at folk ikke havde snakket med mig med den mask derpå. Hey! Nej. Nå, okay. Hey, hvad sker der, Joe? Nej, Joe. Er du ikke ham der? Det er Krause. Krause, FIFA. Ham kender jeg ikke.
Nej, lad mig spille dum fucking guitar. Oh, hey. Hvad? Hej. Jo, er du YouTuber? Mig? Ja. Nej, men jeg kender en YouTuber. Hallo, hvem var det, du kendte? Nå, men han er tæt stille. Wow, der er en under tøflen der. Slap af, mand. Han hedder Opinji. Det vil jeg søge på YouTube. Fuck, han er ordentlig under tøflen, ham der. Hallo. Han er dansker, Katrine. Din fucking crack. Der er ikke nogen, der ved, om jeg er dansker. Ah, fuck. Goddammit. Hey, hvad så? Kan I hjælpe mig? I skal hver især vælge et tal mellem 1 og 5. Jeg vælger 4. Fuck. Det var ringe valgt, egentlig. Okay, du må også vælge et nu. Du skal også lige sige et. Skal jeg sige det højt? Ja. Yeah. Okay. 2. 2? Ja. Fuck, det var også... Okay, ja. Yeah. Undskyld. Det er Krause! Hej, Krause! Hvem er Krause? Det er jo dig! Nej, hvem? Legit, hvem er Krause? Ja, det er dig! Nej, det er sådan seriøst. Hvem er Krause? Altså, er det egentlig, er det egentlig, du kender? Krause FIFA. FIFA-spiller. YouTuber. Han er sygt aktiv. Fuck dig, man. Fuck dig, ærligt. Fuck sake. Der kan ikke engang holde den længere. Fair play, fair play. Må du med på video? Ja. Jeg er også med på video. Han kommer ikke med. Det klipper vi fra, det her. Det her, det klipper vi fra. I kommer ikke med. I kommer ikke med. Too late. Too late. Too late. Okay, det var måske lidt ondt gjort, det der. I'm sorry. Men hey, skud ud til de her to drenge, der også er med på videoen. Woohoo. Well done, boys. Hej. Jo, fuck, du ligner min fætter. Min fuck, hvor vanvittigt. Altså, det ved jeg ikke, det tror jeg ikke er en god ting. Hej. Oh, hej. Oh, hej. Oh, hej. Laver du YouTube? Mig? Ja. Hvorfor spørger du? Fordi det ligner du sådan. Er det en god ting? Er det en god ting at lave YouTube? Ja, ja. Altså, jeg synes, alle YouTubere er nogle fucking idioter. Hvorfor? Det er bare, de tror bare, at de er noget. Og det er bare sådan, og så mange af dem gør, de uploader aldrig. Altså prøv at tænke, at jeg har en YouTube-kanal, og så aldrig nogensinde upload video på den. Ja, det er faktisk ret irriterende. Det er faktisk fucking irriterende. Jeg hader dem, der gør det. Moin. Hvad sker der, Joe? Du er YouTuber. Mig? Ja, det er ellers, så har du din egen podcast. Jo, kan vi ikke lige give et skud til ham her for basically helt random at predict, at jeg rent faktisk har et podcast? Det er fandme godt klaret, og kan vi også lige hurtigt give et skud til relevant podcast, mine damer og herrer. Let's go, det bedste danske podcast. Ved du hvad? Nej, glem det. Det bedste podcast overhovedet i hele verden på Spotify og på YouTube. Og det siger jeg overhovedet ikke, fordi jeg biased eller noget som helst. Det er absolut det bedste, og det er bare noget, jeg synes. Der er ikke nogen grund til, at jeg siger det overhovedet. Det er bare, ja. Gå ind og lyt til det, hvis I ikke allerede har gjort det. Skud relevant podcast. Ja. Okay, hvad hedder din YouTube? Jeg har en ven, der laver YouTube, hvis det er noget. Prøv at søg på Opinji. Jeg er ordblind, så det skulle du lige stave for mig. Jeg skriver det. Du har simpelthen bare copy-pastet hele lortet. Det går bare stærkt. Det er, fordi jeg er vant til at skrive ham deres navn ind. Fordi jeg elsker ham. Ja, det er bare FIFA. Han laver bare rent FIFA. Han laver også noget FIFA. Ja, han laver FIFA. Det er fucking kedeligt. Fuldstændig. Fuldstændig. Ja, FIFA. Ærligt, hvem spiller FIFA? Folk, der har en lille tidsmand. Ja, er vi enige? Ja, ham der er jo Pinchy. Hvad gammel synes I, han ser ud? Altså, han ligner, jeg ved ikke hvorfor, han ligner en på 30. Han ligner en på 30? Ja. Faktisk, måske 40? Tror I ikke det? Ja. Men det er på grund af skældet, og det er skaldet Isa, han har. Nå, boys, I er sgu meget hyggelige. Jeg skal lige bruge jer selv til noget. I skal være især... Wow, jeg arbejder begge to rent ved 1000. Det gør vi fandme, ja. I er sådan work bros. Det er fucking fan af. Det er fandme i orden. Vi er hvad kollegaer. I er kollegaer, simpelthen. Og bølbrødre. Ah. Altså, jeg er kæreste med hans søster, og han er kæreste med min søster, så vi er sådan... Og så er I hulbrødre, så det vil sige, at I har været I er egen søster? Ja. Se, der var et lille trick-spørgsmål. Det har jeg selvfølgelig. Ja, okay. Det er sjovt, for det er ikke alt, der fatter den. Altså, hey. Altså, det er 2020, man kan gøre med. Altså, jeg judger ikke. Nå, hvad hedder det? Jeg skal lige bruge jer selv. I skal være især at sige tal mellem 1 og 5. 3. Hvad sagde du? 3? Ja, vi siger 3. Okay, I skal sige et hver. Okay, men så siger jeg 5. Så 3 og 5? Ja. Vi går sgu med 5 på den her. Det er lidt snyd, men vi gør det. Og du siger 3. Det er genialt. Boys, I er legender. Du har lige åbnet en kniv i CS, har du ikke? En kniv i CS? I wish. Jeg startede med at spille CS, der brugte jeg sådan lige like 5 euro på at lige kunne åbne 2 cases. Den første case, jeg åbner, der åbner jeg kraftedeme med en flip knife. Mener du det?
for 100 euro. Fuck, man. Jeg skal lige, jeg skal lige ringe efter, om der var nogen, der spurgte. Det var der ikke. Men hvis det endelig er, så har jeg faktisk en podcast. Den hedder Relevant Podcast. Gå ind og lyt til den. Gå ind og følg den. Det er genialt. Du skriver det lige ned, så finder vi den. Så lad mig gætte, du hedder Jakob. Det er ikke mig, nej. Det er min ven, der hedder det. Ja, det er nok ham i den røde trøje. Det er ham. Det er ham, den grimme den. Åh, nej. Åh, nej. Åh, nej, jeg har set jer før. Jeg så jer inde på sådan, I ved, der hvor man kan uploade video og sådan noget. TikTok! Nej, jeg tænkte på Pornhub. Øj, det har lidt YouTube. Det er Krause. What? Hvem fuck er Krause? Okay, den joke er død nu. Hvad, boys? Jeg skal så lige bruge jer selv. I skal sgu lige sige tal mellem 1 og 5. Lav et draft. Måske. Ja, det er. Hvilken position er det? Det er bænken. Okay. Så tager vi. I tager 4? Ja. Det var sgu nok det værste valg, boys, men I valgte lige standard Sancho frem for Timothy Anemar. Hvad var så, han? Han var nummer 2. Nej, det var vel ikke det på dig. Altså nummer 3 var Inform Insigne, så ja, det var måske ikke meget bedre, men altså... Jeg sætter pris på for søde boys. Jamen, vi ses. I må have det. Lige må. Og således lykkedes det os altså at komme igennem draften. Og ja, jeg ved godt, der er mange af valgene, jeg faktisk sprang over. Simpelthen fordi, at i starten var det sådan, at okay, jeg vil kun have dem med, som valgte en spiller. Men så fandt jeg ud af, at videoen var faktisk meget sjov for sig selv. Ideen var ikke så meget at bygge draft. Ideen var faktisk mere at have noget sjov på Omi TV. Og det er også derfor, at ja, jeg har faktisk primært bare taget funny moments med. Anyways, det håber jeg selvfølgelig har været fint for jer. Det har stadig været lidt en mix, men bare lige for en god ordens skyld, så kan vi se holdet her. Jeg kommer ikke til at spille en kamp med det, selvom jeg rent faktisk gjorde det, men jeg har det bare sådan lidt nu. Videoen er en fin længde for mig i forvejen. Og plus, for jer der ikke ved det, min computer, den er helt fucked. Og jeg kommer til at snakke om det i min podcast i morgen med JK. Ja, den er ikke til at redigere på længere, og jeg har siddet og brugt utallige mange timer på at redigere, fordi at min computer bare ikke har været samarbejdsvillig, og jeg kan simpelthen ikke sidde lige nu og tænke, jeg skal sgu lige redigere en kamp også oveni, så I'm sorry, jeg håber det går. Jeg har bestilt en ny PC, kom om forhåbentlig den her uge her, så er det altså happy days, og så er det back on the grind, som man siger. Men igen, jeg fortæller lidt mere om det i mig og JK's podcast, som kommer ud i morgen. Anyways, som sagt, vi har holdet her, bare for en god ordens skyld, så kan vi se 188 rated. Det er faktisk pænt godt i forhold til, altså, det er random folk, der sammen har sat det her hold sammen. Det rater jeg faktisk, så fair play for det. Så ja, det var sådan egentlig faktisk bare videoen. Ja, det var en meget mærkelig og sjov oplevelse at optage samtidig. Ja, jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal forholde mig til det, fordi det er mange små børn, der er på det her website her, og et eller andet sted, jeg vil faktisk gerne lige benytte den her mulighed for at sige, hvis der er nogen af jer, der sidder og er lidt yngre og bruger det her, den her hjemmeside her, sørg for at passe på jer selv, fordi det er sikkert et perfekt sted at gå hen for klamme mennesker, som tænder på unge børn. Og det har det ikke engang for at tage pisse, men jeg mener helt seriøst. Pas på jer selv derude, hvis I sidder og er lidt yngre. Pas på jer selv derude på nettet. Fordi det kan sgu være farligt, og der kan være mennesker, der kun er ude på. Og, lad os bare sige, som ikke har nogen særlige pæne tanker. Så lov mig det, hvis I vil på det her. Fordi igen, jeg mødte så mange unge mennesker hen, og jeg tænker, hold da kæft. Jeg ved ikke, hvordan jeg ville have det med, hvis jeg sad som forælder og skulle se, at mit barn var på den hjemmeside. Så det er bare lige en advarsel. Anyways, det var egentlig ikke det. Videoen blev lige pludselig til sådan en morale lærings et eller andet, hvor der var et eller andet punkt eller point med det. Det var der ikke. Det var bare lige noget, jeg ville sige, fordi nu havde jeg muligheden for det. Så ja, yeah, man, det var meget sjovt, men altså, hey, igen, ny computer snart, og forhåbentlig betyder det også, at vi er vi er tilbage igen på YouTube. Jeg er I'm back. Haha, sjovt. Anyways, ja, det var sådan set bare det. Igen, selvfølgelig skud til det her headset her fra Sennheiser, og jeg mener det dybt seriøst. Pisse lækkert headset. Så godt, at jeg faktisk selv har valgt at sige, ja, jeg beholder det sgu, og jeg bruger det faktisk, fordi holy fuck, det er meget bedre, end det, jeg havde i forvejen. Så ja, anyways, igen, til jer, der har set med, til jer, der har set med hele vejen, tusind mange gange tak til alle jer. Hvis I har en ny video, så glem endelig at gå ned og smid et like på den. Subscribe, se mere. Og vi ses.